Hvert år bruger bygge- og anlægsbranchen i Danmark til sammen ca. 170.000 kubikmeter diesel. Kravene til miljøbelastning ved byggeprojekter skærpes løbende. Der er primært fokus på at minimere CO2-udledningen, men også lavt marktryk fra de store maskiner, og arbejdsmiljøet er inde i billedet, når store byggeprojekter planlægges. Med de stigende priser på brændstof er hver liter, som kan spares, interessant for entreprenøren. I transportsektoren har man i en årrække haft fokus på brændstoføkonomi. Chauffører har fået kurser i økonomisk rigtig køreteknik med henblik på at spare brændstof. Det svenske skovbrugs forskningsinstitut, kaldet Skogforsk, har gennemført forsøg med udkørselsmaskiner. Her har de påvist, at man ved uddannelse af selv rutinerede operatører kan nedsætte brændstofforbruget og samtidig reducere mængden af de vibrationer, som operatøren udsættes for under arbejdet. Med baggrund i erfaringerne fra andre brancher gennemførte Hydrema i samarbejde med skolen Ulfborg Kærgaard et forsøg for at undersøge, om der ved uddannelse af operatører af entreprenørmaskiner er potentiale i at spare brændstof og samtidig forbedre arbejdsmiljøet i form af færre vibrationer. Til forsøget anvendtes 2 Graulæsemaskiner, en Hydrema 906 og den lidt større model Hydrema 926. Forsøget udførtes i 2 omgange med i alt 4 forskellige operatører. Alle rutinerede Graulæsemaskineførere med mellem 7 og 25 års erfaring. 3 af dem kører Hydrema til daglig og er dermed kendt med betjeningen af Hydremas randgravere. En af operatørerne er selvstændig entreprenør, en er ansat i et større entreprenørfirma, og de 2 øvrige kører til daglig Graulæsemaskine i en kommune. 4 instruktører fra Ulfborg Kærgaard observerede forsøget for at kunne overvåge de 2 maskiner og samle respons til operatørerne. 3 forskellige opgaver blev gennemført med henblik på at flytte en bestemt mængde materiale. De 3 opgaver bestod i gravning af en 1,4 meter dyb og 30 meter lang rende, 40 cm afgravning af et areal på 60 kvadratmeter og endelig læsning af en dumper 5 gange, hvilket svarer til i alt ca. 100 tons grus. Areal og længden af renden blev opmålt, og ved læsning af dumperen blev det samme antal skovlfulde læsset hver gang. Inden start for hver opgave blev dieselmængden afvejet og et vibrationsmeter monteret på førersædet. I første omgang fik operatørerne besked på at fuldføre opgaverne, som de ville gøre på en normal arbejdsdag. De 4 instruktører observerede forsøgene, registrerede tidsforbruget for hver opgave og assisterede med laserudstyr, så dybden af graveopgaverne blev præcis den samme. Herefter fik operatørerne information og forslag til forbedringer. Det blev diskuteret, hvordan operatørerne til daglig tænker på brændstoføkonomi. Den vigtigste ting for at kunne køre økonomisk rigtigt er at have fokus på det som operatør. Det handler altså langt hen ad vejen om vilje. Dertil kommer vedligeholdelse på maskinen. En maskine, der er vedligeholdt og har rene filtre, udnytter brændstoffet bedre. Ved at sænke motoromdrejningerne kan brændstofforbruget reduceres. Moderne entreprenørmaskiner har en stor kapacitet på det hydrauliske system, selv ved lave motoromdrejninger. For eksempel kan en Hydrema 926 ved en normal graveopgave sagtens levere både tilstrækkelig effekt og flow ved blot 1300 omdrejninger per minut. Hver gang frontlæsseren eller graveren løftes, forbruges der energi. Den energi kommer ikke tilbage, når der sænkes igen. Ved altid at løfte mindst muligt og flytte materialet kortest muligt vej, reduceres brændstofforbruget. Hvordan skovlen anvendes ved gravning kan have stor betydning for brændstofforbruget. Skæret bør altid angribe vinkelret på retningen af skovlen. En vandret gravning mindsker risikoen for, at man doser jord, hvilket er unødvendigt. Ved korrekt gravning bør der ikke ligge mere end få centimeter materiale foran og omkring skovlen, efter en skovlfuld er blevet flyttet.
For at undgå vibrationer ved gravning er det vigtigt at støtte maskinen ved at sænke begge støtteben og frontskovlen. Anvendes støttebenene ikke, forekommer der uhensigtsmæssige bevægelser af maskinen, og vibrationsniveauet fordobles. Støttebenene skal ikke kun røre jorden, de bør bære så meget, at hjulene næsten slipper underlaget. Såfremt motoromdrejningerne sænkes ved flytning, reduceres også de stød, der forekommer, når maskinen hæves og sænkes på støttebenene. Når der anvendes frontlæsser, er det kritiske punkt der, hvor skovlen går ind i bunken af grus. Det er vigtigt at køre langsomt mod stakken og øge motoromdrejningerne, når maskinen møder modstand. Anvendes maskinens bevægelsesenergi til at komme ind i en bunke med grus, forekommer der hårde opbremsninger, der giver uhensigtsmæssige stød på operatøren. Af hensyn til brændstofforbruget bør unødvendig slip af hjulene undgås ved læsning. Efter instruktion og med tanke på de råd operatørerne har fået, fuldførtes hver af opgaverne igen. Motoromdrejningerne blev sænket ved gravning og afgravning, og der blev fokuseret på at køre med rolige bevægelser og kortest mulig vej med materialet. For de 2 graveopgaver blev den gennemsnitlige brændstofbesparelse på 18%, og vibrationsniveauet blev sænket med 24% i snit. De fleste opgaver tog lidt længere tid. Den største enkelte brændstofbesparelse på en graveopgave var 36%, samtidig med at vibrationsniveauet blev reduceret med 14%, og denne opgave blev udført 4% hurtigere. Det indikerer, at med uddannelse og fokus på økonomisk og ergonomisk korrekt kørsel, er det muligt at forbedre arbejdsmiljøet og brændstoføkonomi, uden at det skal gå væsentligt ud over produktiviteten. Ved læsning var brændstofbesparelsen mere beskeden, 7%. Men læseopgaverne blev udført på samme tid og med en reducering af vibrationsniveauet på 21%. Foruden potentialet i at spare brændstof og reducere belastningen på operatøren, vil færre vibrationer under arbejdet også reducere slid på maskinen, der igen på længere sigt kan have en positiv indvirkning på serviceomkostningerne.